Christian. Skygge, hvad laver du? Christian, du får ikke noget ud af dit liv. Du sidder og skriver poesi hele dagen. Skal du ikke ud og opleve noget? Opleve noget? Hvad mener du, jeg har poesien her? Hele mit liv? Der er jo trygt og sikkert herinde. Jeg kan ikke tage ud i den store verden. Kom nu, Christian. Lad os nu gøre det. Jamen. Okay, så gør vi det. Se en smuk verden, vi lever i, Skygge. Bygningerne, facaderne på bygningerne, og alle de gotiske ting, som er og symboliserer alt muligt. For helvede, Christian. Vær der lidt social. Tag og kig på menneskerne i stedet. Menneskerne, Skygge. Der er jo ikke noget særligt ved menneskerne i forhold til bygningerne. Så prøv at se det her, Christian. Ej, jeg forstår dig altså stadig ikke. Hvorfor gør du det ikke for? Okay, det sker nok. Skygge? Er det virkelig dig? Hvad så, Christian? Har du savnet mig? Inviterer du mig ikke indenfor? Jo da, kom indenfor. Men Skygge, hvad laver du egentlig her? Jeg er da kommet for at se min gamle ven. Og Christian, nu er jeg i menneskeform, så ønsker jeg, at du kommer ud og lever livet. Lever livet? Hvad mener du? Kom ud og opleve noget. Jeg har jo poesien her, men altså, du kan jo godt vise mig, hvordan man gør. Se Christian, du kan se en der dernede. Det var en, vi så tidligere. Ja, det er det også. Christian, du kunne da høre dig sige til hende. Gør det ikke ondt, at du faldt ned fra himlen? Okay, jeg gør det. Hey, stop! Kan jeg hjælpe dig med noget? Jeg bliver virkelig nødt til at spørge dig om noget. Gør det ondt, at du faldt ned fra himlen? Det var da noget mærkeligt noget at spørge om. Det ser ud til at gå meget godt, hva'? Nej, det synes jeg faktisk ikke, det går. Du synes bare, du skulle gå ind og sige til hende. Jeg har glemt mit nummer. Kan jeg få det? Den er faktisk god. Det tror jeg prøve. Vent. Ej, jeg mener det virkelig. Og jeg har glemt mit telefonnummer. Må jeg ikke låne dit? Kan du bare skrive? Hvad så, Christian? Det var lige før det gik den her gang, hva'? Du har lavet for mig. Jeg finder mig ikke i det. Jeg siger til folk, at du er min Skygge. Christian, du skal ikke sige det til folk. Jeg finder mig ikke i det. Jeg siger det til folket. Jo, kom nu, lad os snakke om det. Nej, jeg siger det. Du stopper det, Christian.